Sund og nærende er ikke de første ord, der falder os ind, når vi tænker på fastfood og ser dem her, og det er heller ikke alt fastfood, der kan betegnes som direkte sundt. Men vores opfattelse er ifølge fastfood-giganten McDonald's præget af fordomme. En af de store fordomme er selvfølgelig, at vores burger er usunde, og det vil vi gerne forsøge at nuancere, fordi vi har traditionelle produkter, og vi har også andre alternativer som grovboller, salater, gulerødder og så fremdeles. Og det handler om for os er i virkeligheden at udbrede budskabet omkring varietet i vores restauranter og give forbrugeren mulighed for selv at træffe deres valg. Ifølge kost- og ernæringsekspert Martin Kreutzer er fordomme og image hos de danske forbrugere bygget op gennem mange år. Det gamle image det er jo, at de først og fremmest serverer det, man kunne kalde pleasant food. Altså mad, som ikke støder sanserne, men tværtimod er bekommende for de fleste. Og det er ligesom den der feel-good-faktor, de har skabt. Den nye del, det er så, at de gerne vil med på sundhedsbølgen. Den, som florerer i et samfund, hvor mad ses som komponenter til et sundere helbred. Fastfoodkæderne har gennem de seneste år haft fokus på at tilbyde sunde menuer, og generelt er der skåret ned på saltet. Som den største burgerkæde lancerer McDonald's nu en smartphone-app, der skal gøre det nemmere og gennemskueligt for danskerne at finde information om den mad, de spiser. Det giver os den fordel, at med smartphone og apps generelt, der kan vi møde forbrugerne, hvor forbrugeren er. Så får vi mulighed for at vise omkring bredden i vores sortiment, omkring ernæringsinformationerne på vores produkter, og generelt set bare give forbrugeren mulighed for at undersøge os, når de har behov for det. Appen indeholder en masse praktiske informationer, men især muligheden for at se på kalorier og fedtindhold, håber fastfoodkæden, at forbrugerne vil gøre brug af. Vi fik nogle af restaurantens gæster til at teste appen. Jeg synes, det er vigtigt at informere om, hvad det er for produkter, de sælger. Så jeg synes, det er godt, at McDonald's de kommer med på den vogn også. Det, man kunne sige i forhold til børnene, det er jo mere, hvor meget fedt eller hvor meget salt er der i produkterne. Det synes jeg er meget rart. Jamen, grundlæggende så må vi altid se positivt på mere information, fordi det giver os mulighed for at træffe en begrundet valg. Samtidig kan man håbe på, at det inspirerer konkurrenterne til også at kigge lidt på deres informationskilder. Men det kræver, at det er sådan det pragmatiske jeg, der går ned og shopper på McDonald's. Det er ikke det lyststyrede, vi har weekend, vi skal hygge med børnene. For der vil jeg anbefale, at man simpelthen går ned og gør det, man har lyst til.